Den her video, den er... Jeg har gået og tænkt over det her... Rigtig længe har jeg gået og tænkt over... Alt for længe har jeg... Det jeg prøver at sige, det er, at jeg laver den her video, fordi at jeg skal... At jeg har noget, jeg har brug for at komme ud med. Noget, jeg har tænkt over rigtig længe, som er svært for mig. Jeg har tænkt over, at det her... Så for jer, der ikke har fulgt med i det, der har sket for nylig, og jeg er så ked af, at det er blevet på den her måde. Det var ikke meningen, at det skulle blive sådan. Jeg mener det virkelig, at jeg er... Jeg er virkelig ked af, at det skulle blive på den her måde. Altså... Det var ikke meningen, at det skulle ske. Jeg havde ikke regnet med, at folk de ville blive... Jeg er virkelig ked af... Det er, jeg... Der er noget, jeg meget godt vil sige til jer. Det er noget, jeg har holdt på meget længe. Det var ikke spildt vand ud om en seng. Ja, undskyld. Jeg har altså lige brug for noget moralsk støtte. Jeg har brug for noget moralsk støtte, og for at kunne klare den her video, tror jeg lige, jeg har brug for noget musik. Det stemmer ikke. Nej. Det hjælper ikke. Det er hårdt der. For jeg har noget at fortælle. Hvad laver? Der er noget, jeg godt vil fortælle. Det var hvad? Det var fordi det er så hårdt for mig. Jeg har noget, jeg godt vil fortælle jer. Og det er ikke nemt det her, og det er aldrig nemt at fortælle sådan noget her. Og det kan godt være, at nogle af jer derude, I ser med, og I ikke ved, hvad det er, jeg snakker om. Og det kan godt være, at I tænker, at... Og jeg egentlig ikke burde gøre så stort et nummer ud af det. Det har taget 10 minutter endnu. Jeg har fået en... Så er jeg venner.
Måske vil jeg hjælpe at tage noget musik på. Så vil jeg måske godt kunne få mig selv sat i gang. Billy Joel. Det var en god idé. Så nu så tager vi lige den frem, hva? Og så det her, det får mig helt sikkert i det rigtige humør til at kunne fortælle nyheden. Okay. Nu er jeg klar til. Nu tror jeg er klar til at fortælle, hvad det var. Okay. Har det taget 10 minutter endnu? Nej, okay. Ja. Okay. Det skal tage 10 minutter. Så det... Du hænger her stadigvæk. Du er ikke bare skippet til slutningen for at se, hvad det egentlig var, jeg havde at sige. Måske regnede du den ud. Og fortæl det her. Okay. Her kommer det. Man har I lagt mærke til, at det regner udenfor? Okay. Jeg er ked af, at... Ej, det er svært at fortælle det her. Jeg er ked af, at jeg ikke har uploadet i... Jeg er ked af, at jeg ikke har uploadet i over en måned. Undskyld, jeg er ikke mening. Jeg kommer tilbage til at uploade en gang om ugen. Jeg kommer tilbage til at uploade en gang om ugen. Måske en gang om måneden, hvis jeg ikke lige magter. What?